Jeg er efterhånden dødtræt af, at danskerne skal betale og betale og betale. Tak formand, tak for ordet. Man fanger jo hurtigt, hvad holdningen er her i EU's hellige haller. Hvis ikke EU virker, så er det bare fordi, vi ikke har fået nok af det. Hvis EU-konstruktionen er forkert, så skal der bare bygges opad. Og hvis EU's føderale tog er løbet af sporet, så skal der bare skovles endnu mere kul på. Det er EU-doktrinen om og om igen. Mere og mere EU pakket ind i tom retorik om sammenhold og solidaritet. Her taler vi altså om en pakke til flere hundrede milliarder euro, hvoraf op mod halvdelen af pengene er direkte pengegaver til Syd- og Østeuropa. Det er jo et astronomisk beløb, hvor lande med orden i tingene kommer til at betale for dem, der har uorden i sagerne. Alt det her vidner bare om et projekt, der tordner afsted i en retning mod Europas forenede stater. Målet synes klart. Finanspolitikken harmoniseres, gældspolitikken harmoniseres, og at pengene sendes afsted mod Syd- og Østeuropa, og så sidder vi andre tilbage med EU-skatter. Tænk sig, at I udnytter coronakrisen til at få opfyldt jeres føderale våde drømme om endnu mere EU. Hvis man er imod det her føderale pengecirkus, så udstilles man som usolidarisk. Men til jer, der har jeg en besked til jer, der forsøger at holde fast i den løgnhistorie. Det er ikke usolidarisk at sige nej til, at lande som Danmark, der har reformeret vores økonomi adskillige gange, nu igen skal betale for de lande, der har forsøgt at udvise rettidig omhu med egne pengesager. Det er ikke usolidarisk at holde fast i, at danskerne ikke skal betale for flere pengegaver til Syd- og Østeuropa. Og det er ikke usolidarisk at være imod EU-skatter. Jeg er efterhånden dødtræt af, at danskerne skal betale og betale og betale. Jeg stemmer nej til det her, og jeg glæder mig til den dag, Danmark melder sig ud af EU.